Se, hvad vi har at arbejde med. Hold da op. De kommer nu. Hallo. Hej. Hallo. Det er fucking kørt. Au. Velkommen til. Vi er Biro Glasbur. Jeg hedder Robin Klose, og jeg har kaldt på jer i dag for at promovere for vores nye produkter. Som I nok ved, er vi en af de største reklameproducenter i hele Danmark og reklamebureauer, og har derfor en rigtig stor fordel inden for mange produkter i Danmark. Det vil så også sige, at vi har noget af det største kapital inden for beautyverdenen. Det lyder faktisk rigtig interessant. Det kunne godt være et godt samarbejde. Altså hvis vi laver det her samarbejde, hvad kommer vi så op at tjene, og hvor mange produkter skal vi promovere? Jeg vil bare gerne sådan have lidt flere detaljer. Så det er faktisk et rigtig godt spørgsmål, og jeg har alle detaljerne på en kontrakt her. Det meste det er bare, at I får nogle penge per alle de produkter I sælger. Så når vi engang skal til at promovere jeres produkter, er der så nogle sådan specifikke ting, som vi skal komme ind på, eller er der en bestemt måde, som vi skal vise produkterne på? Det er faktisk et rigtig fint spørgsmål. Vi har en specifik måde, vi gerne vil have vores produkt filmet på, og hvordan vi vil fremstå, når vi promoverer de her produkter. For eksempel så vil vi rigtig gerne have, at jeres produkter bliver filmet backstage. Det kan være på jeres værelse, eller på jeres badeværelse, eller noget lignende. Bare så vi får den her autenticitet frem i videoen, og følelsen af autenticitet, så folk får lidt mere tillid til produktet. Desuden så vil vi også gerne have, at vores produkt får konnotationen, at det er lækkert, blødt og glat. For eksempel kunne det være en idé at tage de her korte close-up videoer, hvor vi for eksempel bruger ordene glat, blødt og lækkert, for at give modtagerne deres ønskede konnotation. Vi kunne blandt andet bruge begrebet eufemismen til at reklamere og promovere for de her produkter. Vi kan også godt bruge generaliseringsargumentet, altså at produktet ser godt ud på mig, derfor ser det også godt ud på alle mine seere. Vi kan også bruge det her ekspertargument, hvor vi så kan tage udgangspunkt i det her med, at jeg er en eftertragtet influencer, eftersom at jeg går meget op i hårpleje og generelt bare mit hår. Og med det sagt, så kan jeg jo optage en reklamefilm eller video, hvor jeg starter med at fortælle lidt om, at mit hår det er skadet, slidt og usundt. Hvor derefter, at jeg så benytter jeres hårprodukt, fortæller, at min serie så vil få indtrykket af, at hvis ikke de benytter det her hårprodukt, jamen så vil deres hår jo forblive slidt og usundt. Så kan vi også godt bruge negativ eufemisme, hvor vi bruger negative ord om vores hår, for at bruge produktet. Alle de her idéer, de lyder super gode. Jeg kan mærke, at I har ekstremt meget styr på det her med at promovere reklamer. Det er rigtig godt, det er vi glade for. Det sidste, jeg gerne vil have, I tager med, når I promoverer vores produkt, det er, at vi kan godt tænke sammenligninger med for eksempel ting som conditioner eller lignende, for at skabe noget tillid og noget genkendelighed til vores produkt. Så er vi enige om, at vi har en plan og en aftale? Ja, jeg elsker simpelthen den her idé med de her backstage-optagelser. Det føles mere ægte og for os influencer til at fremstå mere troværdige og ægte, og viser den her realistiske del af det. Og ekspertargumentet er virkelig genialt, synes jeg. Jeg tror virkelig, det får folk til at stole på vores produkt. Jeg tror også, vi har en god mulighed for at få disse produkter sådan bredere ud på beauty-markedet. Fedt! Det her det bliver en fantastisk kampagne, som folk overhovedet ikke vil kunne undgå. Jeg tror simpelthen, det er en plan, som vi alle sammen kan gå med til. Jeg synes virkelig, det lyder som en god idé. Det lyder mega fedt.